Ifølge drengene på U12-holdet i håndboldklubben HK89 er der rigtig mange dygtige spillere på det danske damelandshold. Lærke Møller. Hvorfor kan du bedst lide Lærke Møller? Fordi jeg kender en, som kender Lærke Møller. Trine Troels. Og hvorfor er hun det? Fordi at jeg følger med i stjerne, sådan noget stjerne, hvor hun har været med, og så har jeg set hende komme rigtig langt, og jeg synes, hun spiller godt. Det er Lærke Møller. Hvorfor lige Lærke Møller? Fordi hun er god til at styre spillet. Helt klart Karin Mortensen. Og hvorfor lige Karin Mortensen? Jamen, jeg synes, hun står simpelthen så godt. Hun er bare verdens bedste målmand, efter min mening. Men når det drejer sig om det lækreste, så er Line Jørgensen ifølge drengene en lækker sild, der skal spises på rugbrød, mens Trine Troelsen er en rigtig flot pige, der bare bruger for meget mascara. Og hvem der så er den lækreste? Ja, det er U12-drengene helt enige om.